Kan du huske det der forleden? Det der, hvad? Den, du ved, der i onsdags. Mente du det sådan rigtigt? Gjorde du? Nej, det gjorde jeg måske nok ikke. Det er også bare noget pjat. Noget pjat? Altså ikke på den måde. På hvilken måde så? Altså ikke. Pjat der forleden. Det var det bestemt ikke. Pjat. Men det er pludselig pjat nu. Altså, nu er du dum. Jamen, skal vi så ikke bare? Nu? Ja, hvorfor ikke? Sådan bare lige pludselig. Og lige her. Sig mig, tør du ikke lige her? Jo, selvfølgelig. Jamen, så kom der i gang. Aftalen var, at du begyndte. Er du sikker? Jeps. Helt sikker? Kan vi gøre det samtidig?